jeg er nu på vej til Gullfoss og Gejs og alt det der i fuld firespring. Og vi har lige taget et billede af Hekla over til højre. Og der er ingen tvivl om, det var Hekla. Sådan er det. Til at ryste lidt. Jeg troede lige, at jeg kunne tage et billede imens. Billeder af vi bytter. Tak. Her har vi så Gejser. Itself. The mighty Gejser. Forladt, hvad hedder det, Borgarnes, og er på vej ud til lidt nordøst for Borgarnes. Der skulle være noget vandfald, det må vi lige ud og kigge på. Det er så en flus, der hedder Vita. Og jeg tror faktisk, det er den, vi skal op og se som vandfald senere på vej nu. Ja, nu er vi nede ved Ravnfossa. Og det er stadigvæk på vej til Akureyri. Gammel svætter på og lad bare skægge stå. Ja. Og vi er stadigvæk på vej til. Men Poul, du er nok nødt til at køre lidt hurtigere end du gør. Hvad er det for? Vi skal nå det. Hvad er det for en by vi er på vej til? Kom så. Akureyri. Akureyri. Ja, Akureyri. Sådan et land. Ja. Yes. Det er ikke nemmere at udtale deres, mange af deres byer. De er faktisk fattig svære. Ja. Og stævemunden, ikke? Jo jo. Det er så meget sødt, så er de så plantet, eller hvad det er, sådan små træer.
Det er guf, det her. Og det stinker vand, ulykke og svovl. Jeg tror, det er Hell's Kitchen eller sådan et eller andet, kalder det her. Lille ven, så du skulle have mors mælk. Jamen, der er ikke noget i min hånd. Det ser godt ud, Jette! Jens skriver kort her ved Myvatten til Karen og Christian og min kusine Linda. Le chauffeur du jour. Jet de bain, Pierre. Der var den. Hvad? Lige foran. Der var den. Do you want to clap? Let's go slow down.
at 3 o'clock, just very close. We have a really nice schooner, Hildur. Wow. And action. Sig nu, du har været på. Nej. Du skal ikke sige noget. Thank you.
og nu siger vi også farvel til Jökulsárlón, eller hvad pokker den hedder, den der sø, lige neden for Vatnajökull, hvor den kælver, og det kom flyder ud i havet. Styk for styk. Og det er så fantastisk. Det kan man ikke høre derovre. Jo, det kan man måske nok. Og det er så fantastisk, sagde Jette. Og det er så fantastisk, blev siger der. Jette. Blev. Thank you. Vi kører nu efter Claus' tur, og der er sådan en kæmpe område, der er ret ens, sådan en lavaslette med uldmos på. Det var meget specielt. Meget specielt. Det er sådan nogle sjove lavaklitter. Hvor er det sjove. Og så er der helt flat. Og så er der flach igen som en pandekar. De unendelige vejden. Og derude i baggrunden har vi Mýrdalsjökull. Ja, ja. En af 10.000 jökuller. Man kan få helt jökuller af at være heroppe. Nu er vi i Vík. Og der lå en golfbane lige før. Og der er campingsplads og campingshytter. Og der har vi sandelig et Icelandair hotel. Og så har vi en kirke oppe på toppen. Og heroppe har vi Eyjafjallajökull. In all its might and power. Og nu er jeg oppe ved en eller anden, den sidste fos, jeg ved ikke hvad den hedder, her på vejen mellem Vík og det blæser og alt muligt. Vi gider simpelthen ikke tage derover, fordi der er simpelthen bare så mange mennesker. Men det er den der, det er vandfald, man kan gå ind under eller ind bagved. Fordi det falder sådan lidt ud over kanten. Og det gider vi simpelthen ikke. Nu må vi videre til Reykjavík. Men nu kan vi se, hvordan det er. Næh, hvor er det flot. Vi er i Selfoss og spiser frokost her på flodkanten. Det er faktisk.